Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en helt ny video. Mit navn er Niklas, og jeg vil gerne byde jer velkommen til mit Minecraft World. Okay. Men jeg vil gerne lave en lille showcase af min verden, som jeg har spillet på siden sidste år, men det skal lige siges, at jeg ikke rigtig har spillet super meget på det, fordi det ved jeg ikke. Det er ikke sådan som sådan noget, jeg spiller ret tit. Selvom, jeg ved det ikke, men ja, okay. Nå, det er det mit hus, mit dejlige hus, som jeg lavede sådan en tutorial, som jeg brugte sådan en tutorial video fra YouTube af, for at kunne bygge. Så ja, det er det soveværelse. Det var 3 senge til en stor dejlig dreng. Hvis man træder ud, og jeg har også et lille step, som man skal lige passe på, at man ikke snubler og forstuer anklen eller noget. Her har vi vores dejlige redskabsspor ting, hvor man har sådan en ender chest, en crafting table, en ting og en kiste med dem så. Her har vi vores lagersted, hvor jeg egentlig bare lægger alting. Og her har vi sådan det gode af det gode, altså du ved, diamanterne og du ved, det hele. Ja. Så har vi mit 95 tommer fladskærm tv fra Samsung. Altså ikke noget hvad fuck er det jeg siger. Okay. Nå. Så går man ned ad den her stige, eller så kan man lave den helt fancy at gøre, fordi jeg har lavet det sådan ud af trapdoors, så man kan bare bum, så er man nede. Yes. Det her det er så det her det er en træn. Det her det bryggers side, og det her det er det er enchantment sted, du ved. Der var det magiske sker. Okay. Nå, men ja, her har vi sådan et sted, hvor jeg lægger noget armor henne, og så har jeg sådan en crafting table, en enchantment sted herovre. Nå, og så har jeg nogle ting her, og sådan et maleri, og så har jeg sådan det der draghoved, jeg gør også lagt jeg sådan lidt tæppe her. Det burde egentlig være lidt større, men så skulle det egentlig sådan ligne, at det var, du ved, det der work, de der, jeg vil ikke sige rige mennesker, men altså gammeldags rige mennesker, sådan old money-agtige, der har sådan udstoppet tiger tæppe på gulvet. Så ja, træder man ud, ikke? Så kan man se et ikke færdiglavet slot og alt muligt grej og stas og sådan noget, ikke? Ja, det er et andet hus, som jeg oprigtigt ikke bruger. Jeg ved ikke hvorfor. Nå, ja, det var til villagersne. Og ja. Jamen det her, det er så et crib, det hus. Det hus, ja okay. Huset, meget pænt, meget flot. Tager man et kig bagom, så er det lidt dødt, men ja. Så har vi vores dejlige udsted til dyrene, du ved, til vores får og køer, vores kreatur og sådan noget. Her får de godt mad, som hvede og alt type foder, økologisk og sådan noget, ikke? Så har vi det her slot, der ikke er færdiglavet, ikke? Ej, det er bare du Jack Black på det her. Jeg kan ikke sådan skifte. Nå. Ja, det var så det der hus. Ja. Okay, og mit village, det er low-key ikke færdiglavet. Jeg har altså tænkt mig at sådan gøre det her sådan lidt mere et bedre leveling, fordi jeg synes det er lidt grimt, at det går op så mange blocks. Og så vil jeg low-key lave hele den her village om. Du ved, der skulle være et village, men jeg vil bygge den ud her, ikke? Så det sådan matcher de her to husbygninger. Så ja, der kan du se sådan en af de der prototyper, men det ser kraftedeme grimt ud. Den er også ikke særlig pæn. Ja, har min lille farm, som jeg ikke rigtig bruger, fordi ja, eller jo, det gør, ja, okay, yes.
Der er lidt bambus, der er lige blevet høstet ud for lidt tid siden. Lidt tid siden, sådan flere måneder siden, tror jeg. Jeg er lige begyndt at spille på det her for en halv time siden, eller sådan noget. Ja, så er jeg sådan i det træfarm, hvor jeg har alle typer træer. Hvor jeg, ikke alle typer, men de fleste seje typer, hvor jeg bare sidder og farmer det for at have træ. Det her det er en mob farm, som jeg ikke rigtig bruger, fordi den er lidt lort, og jeg har ikke rigtig brug for den, fordi jeg er nået så langt i spillet, at jeg sådan ikke rigtig har brug for det. Fuck, jeg er nørd. Nå, det her det er sådan noget redstone, noget sådan virkelig nørdet type shit. Det er sådan en farm, hvor du kan få en masse bone meal ved at sådan udnytte spillets mekanisme. Så ja, det var super sjovt at bygge det her. Så ja. Ja, så har jeg bygget det her sådan Minecraft-skilt om natten, og med shaders, så ser det sådan enormt pænt ud. Det her det er sådan ikke engang, eller det var egentlig her, jeg fandt det her sted. Fordi jeg sejlede sådan gennem alt det her vand og noget herhen, og ja, så var sådan, ej, en village, ej, og så er der en ting derovre, ej, hvor er det flot, og så byggede jeg bare her. Ja, hvis man tager et kig herinde, ikke? Okay, det er lidt grimt, men så har vi sådan en villager-kammer, hvor jeg bare har alle typer villagers, hvor jeg bare udnytter dem. Jeg sælger, eller jeg trader pinde med dem for emeralder, det kan de godt lide. Ja, det her det er ret sejt. Det her det er min creeper farm, lavet af pink 3. Det er super fedt, og det er faktisk enormt godt. Og jeg tror lige det brændte der, men ja. Nå, og det er så også min sugarcane farm. Fordi hvis du har gunpowder, så skal du selvfølgelig bruge papir. Så ja. Nå, så har jeg en hel masse gunpowder og sådan noget, så kan jeg bare dræbe dem her. Ja, det her det skulle være en bifarm, men jeg tror egentlig, det var et eller andet med, at der kom en creeper ud herfra, og så eksploderede det lidt. Så det blev ikke rigtigt til noget. Ja. Det her det er sådan en chunkloader, det er et eller andet vildt nørdet noget, som jeg ikke gider gå ind i detaljer. Ja, det her det er sådan... jeg skulle lige til at sige, at den ikke er færdiglavet, men det er faktisk en færdiglavet træfarm, som jeg er kommet til at fuck lidt op på. Kan ikke huske det helt, men jeg tror det er det her. Nej, jeg tror det lukker ikke. Jeg tror det er det her deroppe, at jeg kom til at bygge sådan et par blocks ved siden af, eller sådan noget. Så når der falder TNT ned, der egentlig skal springe det her træ, som gror op her, det ødelægger den der lille frø, eller den der sapling. Og så kan man egentlig ikke rigtig bruge den her træfarm til noget. Så ja. Ja. Ja, det var nok egentlig det. Det er sådan en lille stykke jord. Ja, men altså planerne egentlig er, at jeg skal sådan udvide det hele. Og ja, med den tempo, jeg har, så kommer det måske til at tage sådan 5 år eller sådan noget. Ja, nu tænder jeg lige for shaders at gøre. Ej, okay, det er faktisk ikke så pænt. Okay. Nogle gange ser det godt ud, det der. Andre gange ser det ikke super godt ud. Nå. Men ja, det var egentlig det. Så vil jeg egentlig sådan low-key gerne bygge sådan en statue eller noget. Og statue af mig selv. Og den der Rio de Janeiro. Statue af Christ the Redeemer, fordi jeg synes altså, det ser ret fedt ud. Altså, når mennesker har bygget det på TikTok og sådan noget, så at det så rimelig cool ud. Så det kan jeg jo selv give et skud på. Så, ja. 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 Men altså tanken er, at jeg skal bygge... jeg har ikke flere raketter. Nå. Tanken er, at jeg skal bygge sådan en donut. Altså, du ved sådan, rundt om.
de her træer, og det her sådan midten af min område base, hvad end man nu vil kalde det. Og så bare, ja, det ser mega fedt ud. Ja, det var egentlig det. Yes. Jeg vil bare sige tusind tak for at se med den her episode. Jeg ved godt, den var lidt kort og lidt kedelig. Men jeg vil bare sige hjertelig tak for at I ser med. Og husk at like og subscribe og sådan noget godt noget. Vi ses, venner.